hjem fra byen, og han vågner op til det frygtelige syn. Hendes brun kom af væk og ligner i klis, og han spænder ud af døren med en kæm. Hun er med på den værste, eller hun er en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres ving. Og når man rører ved hendes fjæs, får man slags på sin finger. Men hun er altid frisk, hun er fræk, når man ringer. I er så smukke.